Ja, kør. Hvorfor er det, du filmer mig? Det er fordi, det skal være rigtig lavt den her gang. I går var det rigtig lavt. Og det er den vej, vi skal have. Det er ikke tæt se. Alt for højt op. Sådan. Så kommer den ind. Den er mere rolig nu, er den ikke det? Der ja, der ja. Så. Ja. Ja, ja. Du er jo fandme også langt væk. Jamen, den er lidt smuk. Den er blevet lidt anderledes at styre nu, synes jeg. Jeg står sgu lige her. Stå med mig, jeg er sgu ikke så dum, fordi du ikke var selv. Tror jeg ikke. Hvorfor fanden skal du op i solen? Jeg kan Ja, men det skal nok lade være. Så flyver vi hen på den her side her. Ikke derhen her. Man kunne måske også tænke sig lidt langsommere egentlig. Nå ja, det kunne man også, ja. Når der er gas på den. Ja, okay. Ja, så er vi kommet langt ned. Ja. Har du lige en pistol med? Nej. Hvad? Jeg lod den blive hjemme, og jeg regner med, at du har en med. Ja, det har jeg. Men det er fandme også dumt, du lader den blive hjemme. Men jeg tror ikke, alt det lim, der er i den i forvejen, det kan ikke gå i stykker, der bare den her, der brækker af. Ja, ja. Ah! Prøv lige stop.